Hej. Det er så Guldninjaen. Han er den bedste af alle. Det er stenkrigeren. Hvis han slår på ham, så er han helt stendød. Og her vil jeg gerne vise jer alt det, jeg har bygget. For eksempel den her. Det er en kran. Slangerøst, men den tog jeg med i filmen. Altså, nu når I ved, hvad han kan is, ham her. Så, sådan her ser han ud inden. Han er ikke guld inden, ligesom ham, men det er ismesteren. Og det er jordmesteren, og han ser sådan her ud. Og det her, det er så lynmesteren. Han har en kaste, der hedder Nia, og derfor er han ikke lige så god, men han er lynmesteren. Og ham her, Kai her, han er ildmester. Og hvis I ser herovre, så er der nogle sten her. Ham her, han har en hammer. Han er smed for det, de skal bygge. Så stiller jeg bare lige sådan der. Hvis I ser på ham herinde, han er jo det samme. Han er bare ikke smed. Hvis I ser på den anden, han er jo heller ikke helt på. Og så ser jeg. Den, der bestemmer over de her to. Samuraien, han bestemmer jo over hele det, men det er jo også ham. Se her, så viser jeg lige bilen. Og nu vil jeg gerne vise jer, at jeg kæmper. Jeg troede, vi skulle op imod Lord Garmadon. Ninjago! Ja. Det var så det. Men nu vil jeg gerne vise jer, kører dem i kranen og bilen. Sen kører så den her. Og så Guldninjaen, han sidder herude, og han sidder helt. Nu skal de, det var ikke med vilje, nu skal de ud og køre med kranen, nu skal de nemlig ud og kæmpe. Hej, ja.